alle sammen, velkommen til den her video. Jeg har gået. Vi leger boom med Vinkermere. Ja. Og hvis I ikke kender den leg, så er det sådan. Ej, jeg kan ikke forklare reglerne. Man ligger sådan 1, 2, 3 eller hvad? Ja, på sådan rækker. Jeg kan ligge 9 vinkummier sådan på række sådan 3, 6, 9. Ja. Og så lukker man så øjnene, og så den ene, der ikke har lukket øjnene, skal så sådan vælge boom. Ja, hvad for nogen man dør er at spise. Eller. Og så er det så den anden stod til at gøre det der. Og så bagefter, jeg tænker, vi får 4 hver. Ja. Fordi at jeg mangler 4. Nå, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er det ikke okay, hvis jeg får 6? Og jeg vil have en grøn i stedet for Okay, jeg har 5 af dem her, så du får resten, hvis det er. Nå, og ja, så har man de der liv, og det. Og det glæder vi os egentlig bare til at lege med jer. Og jeg kommer til at vise jer det sådan her. Når det er, vi siger boom med det. For at I også kan følge lidt med, ellers så vil det jo ikke være særlig fair. Og jeg kan ikke rigtig lige så mange af dem. Cola. Cola, den går med. Og jeg hader cola-vingummier. Jamen, jeg ved ikke, jeg kan ikke så godt lide andet. Er jeg den eneste, der hader dem her? Jeg synes, de er fine nok. Og jeg vil have den her. Jeg vil godt finde en af de der sorte. Jeg elsker dem. Jeg kan ikke finde dem. Jeg kan kun finde de der lakridser. Det er dem, jeg lige har sygt. Men jeg vil finde dem her i sort. Den er stor. Nå ja, vi har Kasper med her i baggrunden. Please overvej hans outfit. Tak. Ej, jeg har selv klædt ham på, at han ikke bare er cutie. Cutie patootie. Okay, jeg udvider dem lige lidt, så det ser lidt mere normalt ud, føler jeg. Nå. Okay, tid til at vise jer. Det. Okay, jeg skal lige have min vingummier. Jeg fik lige der. Undskyld, helt op i halsen. Hold da op. Det var lidt vildt. Okay, sådan her ser min ud. Jeg har 2 colaer. Og så ser fræs ud. Okay, så hvis du lukker øjnene, og jeg starter med at sige boom. Okay, jeg kan her. Okay. Boom. Og så. Nej. Ej, og så gør jeg sådan her og lukker øjnene. Boom. Okay, ja. Smukt. Okay, du starter med at tage en. Ej. Boom. Jeg har allerede mistet et liv. Jeg tager den grønne, fordi det smager meget godt. Boom. Nej! Oh my god. Jeg tager munden. Safe. Ja! Jeg håber ikke, jeg får et boom mere. Den orange. Nej, nu har jeg kun et liv. Ej, jeg har vitterligt kun et liv. Kan man se det overhovedet? Nu kan man. Jeg tager den sorte der i midten. Safe. Ja. Jeg tager den nederste cola.
Safe. Okay. Jeg tager fuglen. Safe. Ja. Jeg tager den der. Eller, jeg tager den her. Safe. Jeg skulle tænke, du vil også spise den der. Nå, ja, det har jeg gjort nu. Den er gule en. Safe. Det er faktisk min hadvingummi. Det er den gule. Jeg vil godt have den, hvis du ikke vil have den. Jeg vil godt smage den. Jeg har ikke smagt den endnu. Nej, okay. Jeg havde de gule vingummier. Jeg er den eneste, der elsker sådan nogle billige, fedtede vingummier. Jeg kan godt lide dem, men jeg havde de gule. De synes, jeg kan ikke så godt lide sådan nogle hårdhejbo nogen. Undskyld, hvis jeg smasker lidt. Er det min eller din tur? Det er mig. Okay. Man kan se den grønne orm. Nej. Det var spil med ven. Ja. Hvad skal vi kalde ham? Subscribe. Vi har subscribe med i dag. Han har en lidt båret hale, men han er også lagt i en Nej. kan jeg sige lang tid. Ja. Nå. Anyways. Cool. Safe. Jeg skulle Hvis du havde sagt boomigum. jeg skulle lige sige boom. Jeg tager den her røde ned i hjørnet. Den røde ned i hjørnet. Boom, shakalaka. Nej. Vi har begge to kun et liv. Jeg er bange. Skal du også være? Ej. Jeg er klar, hvor mange gange vi har leget det her leg med Pringles. Der er kun hovedet af den tilbage. Men grunden til, at vi gør det her også med lidt forskellige farver, det er på grund af, så kan I bedre følge lidt med. Ja, der er kun dens ører tilbage nu. Ej, det minder mig om his ear were cut off. His mouth were cut off. His legs were cut off. His arm was cut off. Hvis I ved, hvad jeg mener. Jeg har 3 bingo med tilbage. Hvad for en tager du? Er det mig? Nej, det er mig. Hvad for en tager du? Er det mig? What do you sprede helt ud? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Er du sikker på den der? Jeg tager den her. Safe. Yay! Ej, jeg har kun 3 fingre med tilbage. Altså, det der er min yndlings, men jeg føler lidt, hun har taget den der. Så jeg tager den orange. Se. Ja. Jeg føler virkelig, at hun har taget den lys. Nå. Hallo, jeg er bange. Prøv at se det her. Mine valgmuligheder. Altså dem her herovre, dem her. Nå ja, dem her, Dem mangler hun bare lige at spise. Ja, jeg er langsomt videre. Men vi elsker Pepsi Max Mango. Ikke reklame, by the way. Det var også en yndlingssodavand. Nå, jeg er bange. Jeg tror, hun har valgt den her. Jeg tager den her. Safe. Jeg putter den tilbage Nu i posen. er det op til mig at vælge mellem lys og rød. Tag den rød. Save! Ja. Nu skal vi se, om jeg også vinder. Rød Ja. eller rød? Rød eller rød? Okay, så vingummien eller den røde cirkel? 6. Ej, jeg ved godt, den joke er død. Jeg tager den her på grund af den runde. Det ville jeg ikke gøre, hvis jeg var dig. Så tager jeg den her. Jeg ved det ikke. Ej, den her er mere orange. Jeg tror, jeg tager den her.
nu spiser jeg den her. Nu er jeg bange for, at hun har valgt den her, begrundet at blive ved med at sige det. Nu spiser jeg den her, fordi at... Jeg tager den her. Hvis jeg taber i går. Jeg tager den. Så spis den. Boom. Jeg vidste godt det, at det var en fælde. Men nu vandt du. Det er sjovt. Ja. Vi vil helt klart anbefale den her live ude, hvis I har fredagslyk og sådan noget. Fordi det er fredag. Nå. Husk at like og subscribe. Jeg troede, du skulle tage sådan her. Jeg tager om dig nu. Husk at like. Subscribe. Jeg kan ikke finde den. Ja, subscribe. Nå. Og husk at have en dejlig fredag. Der er kun en gul tilbage. Jeg kan ikke finde din mund på kameraet.